Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi Fortnite. I dag har vi William med, det er ham der spiller computer, og det er mig der spiller på PlayStation. Så skal vi ikke bare trykke ready og gøre i gang, men det er fordi på min computer, der har jeg ikke spillet så meget, så jeg ikke så højt level, og lag også lidt. Så dem der tager med på det, den, I kan godt forvente den lagger lidt. Men vi har jo Greedy Pie på, når vi har Wubbunga Momstein. Wubbubub. Du må finde bolden, jeg skal lige nå ud. Og så skruer vi lige lidt op. Det er sjovt. Jeg tror ikke, man kan se noget. Ja, vi er lige i gang med stillelsen på telefonen. Undskyld, hvis I ikke kan se så meget. Hold da kæft. Ja, det var lige William. Det var ikke mig, der sagde ordet. Det var Ø. Det var Malte Ø. Nej, det var Malte Ø. Men husk, at hun har for ikke. Du får jo bare free subs, fordi jeg er med. Jeg får jo alle subs, det til dig. Du får free subs. Alle dem, der følger William ind, I må også gå ind og subscribe til mig, hvis I ser med. Men dem, der ser med på mine videoer, min ven William, han har også en YouTube-kanal, hvis I godt vil høre, hvad den hedder. Husk også at gå ind og følge den, der hedder Fortnite Fætter, så vil han blive virkelig glad. Fortnite Fætter med Lilla. Og efter så går jeg også ind og laver en video på min. Om alle skal 100 subscribe til mig derinde. Ja, skal vi ikke bare lande med de der Star Wars ting? Ja. Så vi lande for at drikke Star Wars. De er jo ikke så gode, så det er nemt nok. Allerede en, der er landet der. Allerede? Ja, men jeg tror, han dør. Bitch, you're the bitch. Jeg skal bare have en gun, så kan jeg godt gå ud til. Og hvad er de fejler mod en bot? Ej, jeg har allerede... William, der hvor jeg er nede, jeg er waterbending. Er du? Ja, allerede. Det første... Synes drenge og piger, det er første... Jeg har lige fået Star Wars gun. Jeg må også godt have en af dem. Hvis jeg må, så vil jeg også godt have en af dem. Må du ikke? Hvorfor at have noget? Fordi det er to forskellige guns. Nå, du må godt få. Ja, tak. Men skriv i kommentaren, hvis I godt vil se mere af det her. William, hvordan hyrede du ham der? Hvordan fuck kom han på vores team? Ja, det ved jeg sgu heller ikke. What jeg tror, at det er fordi, vi dræbte de der Star Wars ting. Jeg ved, om han er god. Ja, heller ikke. Kom. Okay. Nå, William, hvad med at gå? Hvorfor? Det er fordi, der er en kiste herinde. Hvad får vi? Jeg fik den, der blastede. Den har jeg allerede. Vil du godt have den? Jeg har den allerede. Har du? Jeg har begge Star Wars guns. Det har jeg ikke. Det har jeg nu. Jeg kommer. Men folk skriver... Det er en hjælp! Jeg har ikke aimbot på den her. Jeg har aimbot på min egen PC. Ja, det vil jeg på... Ej, han er privat stats. Jeg vil ikke se hans stats. Er du god? I wanna bam, bam. Hallo, jeg skal lige lave en emote. Hvorfor skal jeg lave en emote? Hvis jeg gør sådan her, laver han også en emote, så. Jeg tror, det er mig, der skal lave en emote. Åh, han laver også en emote. Pretty creep over one ude af bil. Hallo, vil I med i firemandsbil? Ja, ja. Hvornår så har medbunden? Og medbunden har også buetingen. What, han kan revive os. Det er pisse fedt. Skal vi gøre os op til Earthbending? Jamen, der er ikke Earthbending. Det ved jeg ikke. Der er en kiste. Ja. Og der får du nu. Nu vil jeg lave noget. Jeg kigger, om der er folk. Så. Jeg får der ikke. Duko! Vent, er du allerede derinde? Ja. Jeg kan ikke nå, at du. Jeg fik bare Shopway, så den der Titanet af jer. Så er ikke det specielle gode. Er der mennesker? Åh, det var godt, jeg ikke bare tog forhold af mit liv ved hop. Det var godt. Skal vi ikke bare rasle lidt dernede? Hvis jeg havde stået forhold af mit liv ved hop, hvor er det mit liv?
fuck? Du ser, hvor spæt han danser. Hvad er han? Han er crazy, bro. Hvorfor kommer du ned til mig? Jeg har mange ting her nu. Hvad så? Jeg har en ø for mig selv. Hvad sælger jeg hende der? Man kan dræbe min sniper. Hvad? Min sniper, hvis du dræber hende. Okay. Er du klar? Sniper! Eller jeg har mest brug for den. Nej, jeg er bedre med den. Åh, du er. Jeg er så. Så er det mit sted. Hvad mener du? Skrid med dig. Nej. Hvor går vi hen? Jeg er ikke i røven på dig. Super. Men folkens, hvis I lige går, please gå ned og subscribe. Jeg er der nye, fordi jeg prøver at ramme 400 subscribers. Eller ej, ikke 400. Jeg mener 200 eller 100. Vil ikke være sød at gøre det? På hans anden kanal skal han have 400. Ja, og på min almindelige kanal, der vil jeg godt få 400. Jeg er tæt på 3. Jeg er tæt på 52. William, hvad har jeg? Jeg er tæt på 250. William, han har 250, det er sygt. Og jeg har kun 11, fordi der er noget video. Kanal, det er mig, jeg spørger gaming content. Men jeg glemmer lidt af det video. Hvis jeg kan huske det, så vil jeg godt gøre det. Men jeg glemmer det tit. Er I klar? Upsi. Lad mig lige. Og i den her video, den kommer nok til at være lidt lang, fordi vi laver sådan mange games i den. Jeg langt fra tøj. Så er det den værste til at gå i verden, eller er det bare mig? Det er nok bare dig. Det er det nok. Og hvis I tænker, at vi roaster hinanden lidt, så er det ikke fordi, vi prøver at roaster hinanden. Ellers skal vi bare gå over til bossen. Men det er fordi, når man er gode venner, så kan man godt finde på at roast til hinanden. Ja, det betyder... Roast, det betyder sådan... Nogen, der lige har sat bossen i gang. Det er godt. Ja, for så killer vi dem. Men jeg ved ikke, hvor de er. Han er god! Men jeg nokkede ham. Sindssygt. Jeg går over sådan. Ja. Sådan. Ja. Og hvis I ikke har gjort det, så også gå ned og abonnere til dig en på Højhus. Nej, jeg dør. Lad lige være med, det var godt lavet, vi lige med. Det var ikke mig, det var vores teammate. Det var vores teammate. Fuck, han er god. Må jeg godt finde den der fandler, hvis der ligger? Okay. Teammate! Vores teammate, han står bare klar til at kille dem. Vores teammate, han dræbte ham der. Altså, jeg kan godt bruge en banana. Du får Thunderbird, så får jeg chain. Jamen, ellers bossen er sat i gang. Jeg tror du godt, jeg ved det. Jamen, vi skal lige træne det. Vi kommer. Men alle sammen, det kunne også være en stor hjælp, hvis I er benødt til mig. Ja, det kunne også være en stor hjælp til William. Jeg har lavet en video, hvor der er mest... William, hvad kunne du også have med dig i jungle, eller hvad? Jeg vil godt have våben. Så tror jeg, vi har det. Der står der en ulv i min røv. Den skal godt og godt drikke, så når der er det, kigger ud ved de hinder. Men hvor skal det være? Men du skal dræbe bossen, det er det, du skal. Han er fucking ude. Du skal bare bruge Chains of Fate, så er det easy at købe. Har du overhovedet Chains of Fate? Okay, så er det lavet. Kan I ikke se en lavskov? William, tag lige den der. Nej, du popper. Jeg tror så ikke. Ja, overgår det ikke. Har du det med billigste, har du med? Ja, jeg har. Hvad for et? Ja, jeg tror så ikke. Og hvad er en pandre på lige det er stadig min minis. Det er stadig min chef. Ja, vil du have medkit? Ja. Hvad skal vi så have? Og se, vi skal også huske sådan, hvis vi får chuck flashes, så lige at heal os med lidt. Ja, for han kan gøre. Nu måske ikke, men for at blive lidt low. Okay. Han er faktisk fin at gå. Jeg tror ikke, den godt kunne være så god. Min Miffy er gårlig. Men hvad er det overhovedet? Ha, du er lortig. Jeg er lortig. Men alle sammen,
hvis jeg havde været derhjemme, så havde vi jo, så havde vi, og så havde vi ikke engang været tæt på at dø, det er, fordi jeg spiller på ø spærbar. Ja, den lækker lidt, den, når man den er, og den er, det skærm er heller ikke så stor, så jeg er ikke så god til at spille på den. Jamen, han spiller almindelig computer, så han kan stadig godt finde ud af det. Noget, hvor han også bare god til at hjælpe William. Hvorfor spiller du egentlig på PS? Jeg ved ikke. Jeg fik det bare downloadet. Mange af mine venner, ligesom dig, de spiller på PS. Altså, jeg startede for 3 år siden. Jeg har bare lavet været med at spille det i nogle år. I sådan et år, så har jeg bare lige lavet med, så har jeg bare lige taget en pause for det. Jeg har bare lige taget en pause for det i et år. Hvorfor? Og jeg kommer også nok også til at tage sådan en pause med at uploade lidt video. Hvorfor? I den her uge kommer jeg nok til det. I den her. Men så hvis I tjekker mig ud, så... Så det er nok først i næste uge, jeg kommer til at lave en YouTube. Hvor er vores medvært? Jeg skal lige hele ham. Har du medvært? Bliv stående. Han dropper ammo. Yes, vores. Shotgun ammo, det er mit. Velkommen. Hallo, vi skal tage den ned i bunkeren. Ouch, mig lille tog. Men øj. Putter du egentlig bare det, du uploader på din iPad over på din telefon? Det ved jeg faktisk. Eller uploader du på begge op på begge kanaler? Det ved jeg ikke helt nu, for så regner jeg lidt med, at jeg sender den, vi bruger på min iPad. På telefon? Til telefon? Eller når jeg tror bare, vi lægger 2 videoer op. Og den ene der over William spiller, den anden. Det bliver nok uploadet på samme tid. Jeg ved det ikke. Den ene, hvor I kan se mit kamera, den anden er, hvor I kan se Øs kamera. Det er fedt, jeg får hele tiden splashes. Det er også godt, så kan du hele vores team. Ikke splashes, jeg lader dem der på ryggen. Ej, jeg tror lige forlæmme, jeg får ingenting. Det gør jeg. Jeg har 75 normalt. Der er en, der tager på skateboard på nu. Kan jeg også gå over til det der loot og se, om der ligger et medkit? Jeg kunne godt bruge en sniper. Du har en? Jeg kunne bruge en bedre en. Har du blå? Ja. Hvis du får en bedre end mig, så kan du få den. Nej, så må du få den bløde. Ja, det er også det. Yes. Jeg tror allerede, at den har været livet. Der er sgu da stadig de der dårlige ting tilbage. Der er sgu da stadig dem her tilbage. Dem har lige gået noget. Den er bedst. Eller de har sådan nogen af det. Hallo, du lige får mig. Må jeg få den blå? Jeg vil have den blå. Altså, er det mig, eller så er jeg en person lige her? Jeg er lige nok en person. Oh, what? Jeg så bare en. Så nu ham op. Hold lige. Okay, jeg tror, han var AFK. Ja. Jeg føler, jeg har godt nu. Ja. Tak, Tone, du er jo, hvad det der er. Okay, skal vi ikke bare gå op? Jo. Så skal jeg lige have lidt mere pude. Jeg skal lige have noget på min. Jeg skal have pude. William er. Jeg skal bare lige have et muskub. Okay, William, på hvad? Okay. Jeg har bare det 4 kinder. Jeg skal bruge det 4 kinder. Jeg tror, der var en, der lavede en items challenge, og så jeg bare gemt sig ned i bunken, men det var han så ikke god til. Altså, det var lidt sjovt, du ikke opdagede ham for hvad? Jeg får mig en lille mand. Altså, der er stadig en medaljon, men vi har også en medaljon, så jeg tror godt, vi kan få den med. Vi har den bedste medaljon, og har våben. Har vi? Ja. Hvorfor? Bare den bedste. Blom. Brawlers er nok også den bedste. Ja, fordi det er en skole. Brawlers er den her. Hvis man har Brawlers og Sabius, så har man vundet gamet. Ja, fordi den der... I hvert fald, hvis det er solo, man har det. Ja, fordi den der Brawlers, den gør bare som skade for mig. Den vil til at løbe pisse over. Altså... Med Sabius, så hvis man selv spiller solo og får våbnet og medaljongen, så er man stærkt plus, hvis man kommer ned i Brawlers, får Aion og medaljongen. Den er syg god. Men det medaljon går ikke Brawlers, den gør 20% mere damage. Vil I da grine med mig? Det er medaljon. Men stadigvæk. Stadigvæk, der er krig, du. Vi skal have den ned. 205! Hvor er han? Han er der. Jeg har ham. Jeg skal bare
bruge min lilla. Det var ikke det, men det er lavet. Nej, nej. Må jeg også få våben? Hvad? Må jeg også få våben? Hvad for net? Altså, våbnet til medaljonen. Ja, ja, jeg kan bare det er Zeus. Jeg kan bare tage medaljonen lige. Det er Zeus. Hvorhenne? Jeg ved allerede, det er Zeus medaljonen, fordi Jollers og Underworld er ikke taget, og det er Zeus. Og vi har taget den anden, så jeg ved, det er Zeus. Men alle sammen, vi er 15 minutter inde i videoen. Jeg håber, I alle nyder den. Woo! Hvor var vi her? Ved er det bare ikke i solen? Lad os gå ind i pladsen. Eller i bunkeren igen, for at se om ham, der har taget videokart. Dumt. Hvad? Nej. Jeg går bare over i pladsen. Nej, lad os bare dræbe dem i midt. Jeg tror, de er oppe på et... Skal vi gå op på klog? Jo, det er nok der, de er oppe af. Ja, nej. Jeg synes, den der kunne grabe eller den der pisse OP at have. Og grunden også. Og alle sammen, hvis I ikke synes, vi snakker så meget, så er det fordi, vi er lidt koncentreret nu. Ja. Men I må meget gerne subscribe til Amager Fyren. Ja, der er seriøst ingen på Ejløen. Så tager vi bare øen. Jeg tror ikke folk tør det. Nej, så tager vi bare øen. Jeg skal lige se, om jeg kan spotte midt af det. Prøv at tænke, hvis han bare var der en, der var bare... Altså, hvorfor dropper ham der kun SMG imod? Det er det, vi mindst skal bruge. Der er en der rebooter. Det er midt af. Lige meget. Ja, vi skal bare have island. Vi skal... Jeg kunne godt... en SMG eller en snap. Ja, hvis jeg får, hvis vi får hver for en sniper har du, hvis vi får en lilla, så er det min, for han blev. Og hvis det er en legendary, så er det min. Hvad får vi? En legendary Zeus. Chuck skulle også lige vores team et af mig, hvis du kan. Det kan jeg ikke. Åh, vent, jeg ser en. Hvor? Kan du se den der røde dut? Ja. Der er sådan en rød dut. En af et HP, det er banankage, det er forskelligt. Den er en kage, skal den ikke. Ja, holder den anden, han er ikke skudt. 216! Dræb, finish bare ham der. Hallo, kan min teammate heal mig? Hallo, kan vi ikke få vores teammate til at heal? Hallo, der er ikke en, der kan heal. Sig lige til, hvis du ser ham deres team. Ja, det skal jeg nok. Hallo, kom. Ej. Revive. Hallo, kom. Vi går ned fra Island. Nej, det var du der. Bare kredde fyre mig selv. 100! 26 ramt. Godt ud. Markere. Jeg ved ikke, hvor han er. Vi skal bare ind i zonen. Jeg har fundet ham. Ja, hvis du kan få ham. Ja. Jeg kan ikke rigtig. Jeg skal lige ind i zonen. Hvad? Må jeg få grunen? Nej. Nej, du skal også bruge det for din account. Ja, Det her, det er jo ikke min rigtige account. Hvis det var min rigtige account, måtte jeg så have fået den. Ja. Vi skal ikke rigtig bruge crown for den her. Og jeg skal bare have low battle fish. Jeg er low, baby. Tag ved udstorm. Jeg dør. Jeg kalder. Fuck! Hvor får du det firekantede scope? Jeg synes, det er godt. Hvis du havde det runde, kunne du snipe ham lige nu. Ikke efter dem. Den lækker af HT. Og tak for emmet. Jeg vil gå ned og se, om jeg kan kigge dig noget. Nej, jeg kan ikke tage det. Jeg kan måske prøve at tage det. Jeg er jo bagved mig. Ja, det er fint. Skal vi tage et game mere, eller skal vi bare slutte nu? Vi slutter nu. Adios. Amigos. Folk.